alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en kæmpe stor produkt, der jeg har brugt op video. Fordi den her, den strækker sig over både december og januar. Og hvis der er lidt genklang, så er det fordi, jeg sidder et andet sted. Jeg sidder nemlig inde i min stue. Min roomie Camilla, hun er ikke lige hjemme lige pt, fordi hun er hjemme på skole. Når den her video den kommer op, så er jeg på skiferie. Og det vil jeg gerne lige slynge ud der, fordi jeg regner med at optage en lille bitte smule op fra. Eller nedefra, for vi skal til Østrig. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at filme, men jeg kommer nok til at filme en lille smule. Det har jeg i hvert fald planer om. Så jeg håber, at I er lidt excited over at se en lille skiflok. Fordi at, jeg håber, at jeg kan filme en lille smule af, hvad vi laver, hvis vi oplever et eller andet. Eller op på pisterne, eller sådan et eller andet. Så jeg håber, at jeg kan få filmet et eller andet til jer. I her i 2016, der er jeg begyndt på alt det her måde, jeg vil bruge mine produkter op. Og jeg vil prøve at lade være med at købe så mange ting, og så videre, og så videre, og så videre. Der kommer selvfølgelig nogle hauls, fordi jeg er en makeup junkie, og jeg kan ikke lade være med at købe makeup, så der kommer nogle få hauls i løbet af året. Men jeg vil prøve at fokusere på alt det makeup, jeg har i forvejen, og bodyprodukter og alt sådan noget, og så prøve at begrænse mit forbrug en lille bitte smule. Og en anden ting, jeg gerne vil motivere mig selv, det er at finde produktets værdi i forhold til deres pris, og så regne alt sammen her til sidst, og så putte i den her video. Vi giver det mening, det håber jeg. Okay, er I klar? Fra december og januar er produkter, jeg har brugt op. Det har en samlet værdi på 1.182,45 kroner. Det er åndssvagt mange penge. Og det her produkter, det er jo selvfølgelig ikke nogen, jeg har startet på i december og januar, som jeg så har brugt op i de to måneder. Det er nogen, jeg har arbejdet på i lang tid, og som der så er blevet færdig i de her måneder. Og jeg er så stolt af mig selv, fordi det er virkelig mange penge at bruge op for. Så vil jeg gennemgå alle de produkter, jeg har brugt op, fordi det er selvfølgelig det, I er kommet for. Men jeg tænkte lige, at jeg ville introducere mine produkter, jeg har brugt op fremover med en værdi, som jeg har brugt op for. Okay, jeg synes, vi skal starte med makeupen først, fordi det er ligesom det, der er lidt sjovest at se på, hvad jeg har brugt op. Hvis vi tager den mest spændende ting først, det er i 2015, der lavede jeg en udfordring, der hed Panda Palette. Og det betyder, at i hele det år, der skal man bruge en palette op, en øjenskyggepalette op. Og det formåede jeg. Og jeg brugte denne her op fra Oriflame, og det er deres Colorbridge Oriflame palette. Hele 2015, der brugte jeg den her uafbrudt. Jeg lavede videoer på den, så hvis I ikke har set dem, så synes jeg helt klart, at I skal tjekke den ud, fordi jeg er helt vildt stolt af mig selv. Jeg kan endelig sige, at jeg er færdig med den her palette. Jeg har brugt en hel øjenskyggepalette op, og det er så vold fedt at sige. Det er helt vildt. Jeg har selvfølgelig taget den samme udfordring i det her år om at bruge en palette op. Forhåbentlig har det samme resultat næste år. Til næste december eller januar med, at jeg sidder med en tom palette. Det næste, jeg har brugt op, det er en MAC Pro Longwear Concealer, og jeg har den i farven NW15. Det her, det er min yndlingsconcealer over alle, og jeg er så ked af at den er væk, fordi jeg savner den helt vildt meget. Så nu skal jeg i gang med de andre concealer, som bare slet ikke er lige så god som den her. Jeg elsker den her, den holder, den dækker, den er fantastisk. Den er sådan halv mat, så den er vildt, vildt dejlig, fordi jeg kan ikke lide at være mega skinnende under øjnene. Det ser lidt mærkeligt ud, synes jeg. Så den er bare sindssygt god. Det er lige rykket med kameraet lidt ned, fordi jeg synes lige, at den sad lidt højt op, så det er lidt derfor, at vinklen lige er anderledes. Det, jeg ikke kan lide ved det her produkt, det er selve pumpen. Og selve det, at den streg, der er inde i, som produktet skal komme op af, den er ikke lang nok. Den kan ikke komme ned i bunden, hvilket er super, super ærgerligt, fordi så man ikke får alt produktet ud. Plus, man kan ikke få selve den her hoved af. Så man kan ikke skrue den af og få det sidste produkt ud, hvis man gerne vil det. Så det er super, super træls. Og så selve pumpen, den er virkelig, virkelig svær, men selve produktet er fantastisk. Så har jeg min Benefit Roller Lash prøvestørrelse, og jeg elskede den her mascara. Den var virkelig, virkelig god, synes jeg. Men fordi at den her, den ikke er vandfast, så er jeg ikke 100% fan af den, fordi at da jeg brugte den sammen med Maybelline's Fit Me Concealer, den er meget cremet og sådan noget, transferede den her ned i min concealer, så jeg blev sort under øjnene med det samme, og det er virkelig, virkelig træls. Det er lidt en dupe for Maybelline's Last Sensational Multiplying Mascara, den der lange, lyserøde en. Det er lidt en dupe for den, og den har lidt samme børn, hvor den er buet og sådan noget. De her kroge her, der er på, den har jeg ikke lige helt fattet endnu. Men det er lidt en dyb på den, og den fra Maybelline, den er næsten ligesom en vandfast mascara, og den virker godt sammen med Maybellines concealer, men det gør den her ikke. Jeg vil hellere købe Maybellines mascara i forhold til den her, fordi det er den samme. Og den er ligesom en vandfast, så jeg vil hellere købe den i forhold til den her. Men selve den her mascara, den er faktisk rigtig god. Bare ikke ligesom Maybelline's Fit Me Concealer. Så har jeg brugt nogle lipgloss op. Jeg kan sige det, jeg har brugt en lipgloss op. Det er godt nok kun en prøvestørrelse, men jeg har brugt den op alligevel. Det er en af Lancome's Juicy Tubes i lille bitte størrelse. Det er forfærdeligt at sige, men det er nogle år siden nu, at jeg fik sådan en pakke med fire i.
Og jeg har endelig brugt en af dem op. Det er den rigtig, rigtig klare af dem. Den meget lyserøde en af dem. Og den er vist med marshmallow, altså skumfidus duft. Kind of, jeg ved det ikke rigtigt, men det var en fin, klar lipgloss. Så den er faktisk rigtig god af en lipgloss at være, men jeg er ikke en lipgloss person, så jeg kunne ikke tænke mig at købe den igen. Jeg er ikke glad for, at jeg endelig kom igennem lipgloss, så det er min nummer 2 lipgloss, jeg nogensinde er kommet igennem. Den anden lipgloss, jeg har fra det samme sæt der, det er den med karamel, og den lugter forfærdeligt. Og jeg har ikke engang lyst til at åbne den, fordi at jeg kan ikke lide den her duft. Jeg har ikke brugt den op, men jeg har brugt et godt stykke af den. Det ligner, at jeg ikke har brugt den, men jeg har brugt sådan en halvdelen af den. Men jeg kunne simpelthen ikke gå igennem den. Det fungerede slet ikke for mig, og jeg har ikke lyst til at tvinge mig igennem noget, som jeg ikke kan lide duften af, plus jeg ikke kan lide lipgloss generelt. Den her, den begyndte også at vise tegn på at være for gammel, så den var sådan ved at sådan separere sig og sådan noget, som bare sådan, nej. Men de andre 2 lipgloss, jeg har tilbage fra den der 4 pakke, de er fine nok endnu, så dem prøver jeg at arbejde mig igennem, og jeg glæder mig rigtig meget til at kunne sige, at de er færdige. Inden vi kommer til nogle neglelakker, jeg har brugt op, så vil jeg gerne lige snakke om den her læbepomade, som jeg i princippet ikke har brugt op. Den er done, fordi at der er en lille sød historie, der knytter sig til den her læbepomade. Jeg havde den her med hjem på skoleophold i december, fordi jeg gerne ville bruge den op, og så var det min go-to læbepomade. Så den lå selvfølgelig sammen med min makeup på Johns seng, fordi jeg var lige taget til fødselsdag, tror jeg nok, og han havde glemt at låse sin dør ind til sit værelse. Han har en lille plejes lille søster, som hedder Sara, og hun er 2-3 år. Og hun havde ligesom fundet ud af, at Johns dør, den var ikke låst. Så hun tænkte, makeup, det er mega spændende, fordi hun elsker at se på mig, når jeg lægger makeup, eller når jeg sidder og fumler med noget af min makeup, med min makeup taske og sådan noget. Så hun tænkte, haha, der ligger en læbepomade. Der lå også alle mulige andre high-end produkter, altså min Benefit læbepomader og sådan noget. Men hun tænkte, den her, den er flot, den er lyserød, den vil jeg da gerne gnave i. Så hun har spist hele den her læbepomade. Ja, hun har spist den her læbepomade. Hun tænkte nok, den dufter godt, fordi den har sådan en fin, sådan sød duft til den. Så hun tænkte, den smager så godt. Den smager nok rigtig, rigtig godt. Så John, han kom ind, og han kunne godt se, at der var noget galt, fordi Sara, hun havde noget i munden, og det skal man ikke have, når man sidder og leger med makeup, fordi hun også smed op i hele fjeset med min mascara og sådan noget. Det var også noget, hun syntes, at hun skulle putte i hovedet. Men hun har simpelthen spist den her læbepomade, fordi at John, han kunne se, at hun blev ved med at tygge, fordi han ville gerne vide, hvad der var inde i hendes mund. Hun gad ikke åbne munden. Så hun blev bare ved med at tygge den her læbepomade, og så sank hun den. Så åbnede hun munden og rækkede tunge og sagde, John, jeg har ikke noget ind i munden mere. Der var så meget her, da jeg tog hjem til Danmark, og jeg har været der i 2 dage, og så spiste hun min læbepomade. Jeg har ikke flere af dem her læbepomade, men det er fint nok, de var ikke særlig gode, og de var ikke særlig moisturizer, som jeg har købt en 3-pakke i Aldi. Eller. Så har jeg 2 neglelakker, jeg gerne vil snakke om, og den første det er denne her, og den ser lidt sjov ud, men jeg ved ikke rigtig, hvor den er fra. Jeg har fået den med mormor på et tidspunkt, og det er noget, der hedder Line Accessory. Jeg ved ikke rigtigt, men det var en flot rød farve, men den var så fucking... jeg havde den her. Fordi at neglelak, den skal ikke transfer ud på alle mulige ting og papir og sådan noget. Og det gjorde den her neglelak, og det var vildt mærkeligt. Den var tør. Selv sådan 2 dage efter, jeg har lagt den her, og så kunne den smitte af på noget papir og sådan noget. Så det er vildt mærkeligt. Så den havde jeg, og jeg er glad for, at den er væk. Så har jeg den her lille lyserøde neglelak fra Teknik, og den har ikke noget nummer eller noget, men den her, den var simpelthen så klar, at jeg skulle lægge 3-4 lag på, før at det kom sådan en lyserød farve ud af det. Jeg har ikke lyst til at købe det her igen, men jeg tror, den var i en del i sådan en lille træsæt, hvor man kunne lave sådan en fransk negle eller sådan et eller andet rigtig, rigtig fancy lorte neglelak. Virkelig noget neglelak. Det var alt for makeup, men nu synes jeg, at vi skal prøve at snakke om noget, som der kan fjerne min makeup. Og der har jeg en masse ting. Den første, jeg gerne vil snakke om, det er Nivea's Daily Essentials Sensitive 2-in-1 Micellar Cleansing Water. Den ser sådan her ud. Alle snakker om den, og der er god grund. Den er sindssygt dejlig, den er virkelig god, og den er virkelig effektiv. Jeg har godt fundet på at købe den her igen, fordi jeg har hørt, at Garnier den bliver taget hylderne hjemme i Danmark. Hernede, der er den stadig på hylderne, så jeg ved ikke rigtig, hvad der sker på Tyskland. Men jeg har måske fundet en dyb for den, fordi der er et tysk mærke, der hedder Belea, som også sælger sådan en cleansing water. Den er lidt billigere end den her, så den kan jeg godt finde på at tjekke ud, inden jeg køber den her igen. Og det vil jeg også anbefale dig. Hvis du ikke kan finde den for gang hjemme, så køb den her, for den er simpelthen så god. Den er godt skændende halv størrelse, men den er simpelthen god, og det er en ren dyb for den. Jeg har 2 pakker renseservietter her, en for december og så en for januar. Så den første, jeg gerne vil snakke om, det er fra Belea, og det er deres renseservietter med noget grapefrugt. Den var meget, meget ro mod min hud, og den var ikke sådan helt vildt god. Så hvis du ser sådan en billig version af renseservietter nede i Tyskland fra Belea DM, lad være med at købe den. De er alt for ro mod din hud, hvis du har meget sart hud. Hvis du ikke har det, så
jeg kan det være lige meget, men de fjernede det makeup fint. Der var bare meget ro ved min hud, fordi jeg har lidt sensitiv hud, så den var ikke så mega god. Så har jeg min elskede Purex Daily Control renservietter fra Normal. Fordi jeg er hernede i Tyskland, så kan jeg ikke købe dem mere. Men når jeg kommer hjem til Danmark, så kommer jeg nok til helt klart til at købe flere, fordi de koster 9 kroner, og de er mega billige, og de er virkelig gode til prisen. Der er nogen, der ikke kan tåle dem, så det kommer lidt an på din hudtype og sådan lidt. De er gode, og du kan ikke gå galt i byen med dem, hvis du ikke kan tåle dem alligevel. De koster 9 kroner, så prøv dem ud. Det kan ikke skade, det er 9 kroner. Så har jeg en pakke vatrondeller, og det her fra Evelin fra DM, der er 140 i sådan en her. Så der er lidt 20 ekstra, og det koster under en euro eller sådan noget, så det er mega, mega billigt. Jeg var helt klar til at købe dem her igen, og jeg er næsten færdig med en ny pose, så jeg skal til at have fundet dem her igen. Vi tager noget hudpleje, og den første, jeg gerne vil snakke om, det er en dagcreme fra L'Oreal, og det der Skin Perfection dagcreme. Og jeg elsker den her, den var så rig, og den var så lækker, og den var ikke for tynd, den var ikke for tyk, den var perfekt. Det var en lyserød bonus, hvis du kan lide lyserød, og indpakningen den er bare super, super flot. Jeg vil gerne prøve det serum, der passer til. Der er rigtig mange, der snakker om den, men det vil jeg rigtig gerne prøve, og jeg kunne godt finde på at købe den her igen. Det er en pricey dagcreme til omkring de 100 kroner eller sådan noget. Det er lidt pricey, synes jeg. Men den er sindssygt god, og den er helt klart pengene værd. Og den var i min best of 2015, så det er helt klart noget at tjekke ud. Så har jeg et lille bitte serum fra Benefits julekollektion, som jeg fik der. Jeg elskede det her serum. Det duftede sindssygt godt. Men deres fulde størrelse på 30 ml eller sådan noget. Den her, den er kun på 5 ml. Den koster omkring de 50 euro, og den er vildt dyr. Men den var vildt god, og hvis jeg engang har lyst til at splice på det her serum fra Benefit, så gør jeg det helt klart, fordi den er sindssygt god. Den hjalp rigtig meget på mine røde urenheder, som jeg har. Mine urenheder, de blev mega, mega røde. Det hjalp den her på rigtig meget, så den er jeg sindssygt glad for. Så har jeg den her også en lille bitte serum fra Eucerin. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Men det kommer jeg sådan en lille bitte dunk her. Der er 5 ml den her. Og i den her pakke, der kommer der 6, tror jeg. Men jeg fik kun lige den her lille en i min goodiebox på et tidspunkt hjemme i Danmark. Så den kommer med sådan en lille squeezy tube her. Så den er fin nok. Det er ikke noget, jeg vil købe, fordi det kommer 6 i sådan nogle små nogle, og det er ikke sådan noget, jeg synes, der er vildt fedt. Nå, fint nok. Ikke noget, jeg kunne købe igen. Jeg ved ikke, hvor man kan købe dem, så nej. Det var fint at prøve, og rigtig lækkert at prøve, men nej. Jeg kører igennem dem her, men jeg vil heller ikke gøre dem så langt, fordi jeg har mega meget at snakke om. Jeg har en håndcreme her, jeg gerne vil snakke om, og det er fra The Body Shop, og det er deres mango håndcreme. Og det er sådan en lille bitte størrelse. Jeg fik et sæt sidste år, tror jeg nok det var, i sådan en gaveæske. Og jeg elsker den her, jeg elsker The Body Shops mango. Dufter så godt. Oh my god. 100 på, jeg vil finde på at købe den her igen, og hvis man købte en lidt større størrelse, så kunne jeg helt klart godt finde på at købe den igen, fordi jeg elsker mango duften fra The Body Shop, og 100% kigge The Body Shops body lotion, håndcreme, alt muligt ud. Jeg elsker The Body Shop, og jeg kunne helt klart godt finde på at købe den her igen. Så vil jeg gerne snakke om den her body scrub fra Matas, og det er en fra Hautorn-linjen, og det der salt body scrub. Den er sindssygt god, den her, fordi der er sådan nogle olier i, som der fugter din hud, og det kan jeg godt lide, fordi min hud den er meget tør i det, så jeg kan godt lide at bruge den her. Duften, den var ikke, det er ikke for alle, den var fin nok for mig, men det er en duft, du skal lugte til, inden du køber den, fordi det er ikke sikkert, du kan lide duften, og så er den meget svær at komme igennem, hvis du ikke kan lide duften. Generelt, Matas striber body scrubs, de er vildt gode, og min yndlings, det er fra Granatæbleserien, så den vil jeg nok hellere købe end den her. Skal vi snakke noget Batiste? Det tror jeg nok lige, vi skal, fordi jeg har brugt endnu en op, og det er den til brunetter fra medium hår. Fantastisk Batiste, jeg kan ikke snakke nok om den, alle snakker om den, der er en grund til det, de er fantastiske. Det er en fantastisk tør shampoo, og du kan ikke gå galt i byen med den her, de koster 39 kroner noget normalt, hvilket er en fantastisk pris, så helt klart tjek Batiste ud, hvis du mangler en tør shampoo. Jeg kan ikke snakke noget nyt om den i forhold til, hvad jeg plejer, så det bliver bare det. Så vil jeg lade snakke om et par deodoranter. Den her, den er fra Palmolive, og det er deres Invisible Anti-White Marks deodorant. Og den ser sådan ud, det er den med lilla låg, det var fint nok. Ikke noget fantastisk, det var deo. Den holdt ikke i de 24 timer, som den siger, men den var fint nok. Det var ikke noget, det er bare en deo. Jeg går ikke så meget op i deo. Virkelig, de skal bare få mig til at dufte godt i noget tid, og så kan jeg sprøjte parfume på for resten. Og det er det samme med den her fra Matas Natur og deres deo roll-on. Det var fint nok, det var en deo. Jeg vil ikke købe den her igen, fordi den var dyrere end den her. Fordi den her set, den koster 10 kroner, og den her koster 35 kroner, så gør det samme. Så jeg vil helt klart købe Palmolive frem for den her. Jeg har brugt en tandpasta op, fordi jeg børster mine tænder.
Tada. Den her, den er fra tysk mærke, der hedder Blendermet. Ja, men det er bare sådan en klassisk en. Jeg kan ikke lide en, der er mega, mega mint-agtig. Hvis der er nogle danske mærker, jeg ikke kan lide, så er det Zendium. Det synes jeg, det bliver bare sådan noget vandet noget. Aquafresh, de laver nogle gode tandpasta, og Colgate laver også nogle fine tandpasta. Men den her, den var super fin, og jeg kunne klart købe den igen hernede i Tyskland. Den kostede 1 euro. Det var fint nok. Det var en tandpasta. Så jeg vil bare lige vise jer, at jeg faktisk børster mine tænder. Så har vi noget shampoo, jeg har brugt op, og den ene, den er fra Tresemme. Og det er deres Breakage Defense Shampoo, og den er på 900 ml, så den har taget mig over et år, tror jeg, at bruge op. Hvilket er sindssygt, fordi at jeg tror nok, jeg har brugt en shampoo indover, det kan jeg ikke helt huske. Sindssygt god, og jeg har brugt den tilhørende balsam, og de er sindssygt gode, og jeg kan klart anbefale dem, hvis du mangler noget til dit hår, og du føler, at dit hår det er sådan lidt slidt, og det er lidt skadet, og det den anden shampoo, du bruger, den gør ingenting. Prøv at kigge efter dem her. Det er meget til sådan tyndt og slidt hår, og det havde jeg dengang, da jeg brugte det her. Og mit hår, det elsker det. Det er lidt mærkeligt ikke at bruge dem her mere, men de fylder helt vildt meget, men de er sindssygt gode, og jeg vil klart anbefale dem. Så har jeg den her lille bitte hotelrejsestørrelse fra Best Western Hotel, der var i Vejle, som jeg var på et tidspunkt. Så tog jeg lige den her med. Det er sådan shampoo og balsam, så det var sådan en lille prøvestørrelse, jeg kom igennem. Det var fint nok. I kan ikke købe nogen steder, men jeg er helt vildt med at snuppe nogle hotelrejsestørrelser. Når jeg er der, så tager jeg dem med. Det kan jeg godt. Gør ikke noget ved det alligevel. Så har vi brugt 2 håndsæber op herhjemme. Den ene, den er fra en Matas, hvad hedder den? Vivian Grey. Det er super flot indpakning, den her. Den er virkelig, virkelig vild med. Jeg fik den her Matas julekalender for sindssygt mange år siden, har jeg fundet ud af. Jeg ved ikke rigtig, hvad den koster. En 20'er måske, noget af den stil. Og så har vi brugt den her op fra Elina, og det er deres aloe vera håndsæbe. Den var super, super god, fordi det var aloe vera i, så jeg føler, at den sådan gik ind og faktisk gjorde vores hænder lidt mere, end hvad andre sæber ville. Så den var super, super god, og jeg ved ikke, hvor Camilla hun har købt den her, fordi hun har købt den her og taget den med. Men den var super god, og vi vasker også hånden, så det er godt. Så har jeg den her solcreme, og jeg gider simpelthen ikke bruge den her mere, og den er træls, og låget det er ikke ordentligt fast, og jeg er bare træt af den, og så tror jeg også, den er for gammel, så jeg tror ikke, at den virker mere til sommer alligevel, så jeg kan lige så godt smide den ud. Og det er fra Ombre Suncare Solspray 20. Ja, den er vandfast og alt sådan noget, så den var super god dengang, at den virkede, men det tror jeg ikke, den gør mere. Og jeg har ikke lyst til at have solen creme til at ligge i helt lang tid, fordi det der SPF, det går ligesom 18 på et tidspunkt. Og der står, at det kan være 12 måneder, og jeg har helt klart haft mere end 12 måneder, så det går ikke rigtigt. Så den kommer ud, og det sidste, jeg gerne vil snakke om, det er nogle Kleenex lomtaklæder kasser. I de her 2 måneder, der har brugt 3 op. Dem har jeg ved mit makeup bord og ved min seng, fordi jeg kan godt lide at spise i sengen, fordi jeg er doven, og jeg ikke gider at spise ved vores bord, så jeg går ind i min seng og ser noget på min computer, og så har jeg dem her til at stå ved siden af min seng, sådan. Jeg tager min mund og mine hænder og sådan noget, eller hvis jeg er forkølet, fordi det var jeg lidt i december, november også lidt, hvor jeg begyndte at starte på en af dem. Dem har jeg til at stå ved min seng og ved mit makeup bord, så det var super, super handy. Jeg elsker sådan nogle Kleenex kind of servietter. Og så den her, den havde jeg på mit arbejde, hvor igen jeg var lidt forkølet, så jeg puttede næse og sådan noget i den, og tørre te op og mysli bare over det hele, og chokolade og tørre hænder og sådan lidt i dem, så de er super, super handy, og jeg er forelsket i sådan nogle her Kleenex servietter. Jeg troede, det var sådan lidt ekstra ting at have, men de er faktisk virkelig handy at have til at lægge rundt omkring. Take 2 of outro. Mit kamera, den synes ikke, den vil optage min outro, så jeg prøver lige igen. Jeg håber, du kunne lide den her video, og husk, og hvis du kunne, så husk at give det et like, det betyder rigtig meget for mig. Hvis du har nogle yderligere spørgsmål til nogle af de produkter, jeg har snakket om, eller bare mig generelt, så læg en kommentar, det betyder rigtig meget for mig, og jeg elsker at skrive med jer dernede. Husk at tjekke beskrivelsesboksen ud for noget mere info. Jeg læser alle produkter dernede, og jeg prøver at finde nogle links og alt sådan noget godt noget. Og så håber jeg også, at du vil følge mine sociale medier i mine indslag, og så håber jeg bare, at du har det rigtig det er godt, indtil vi ses igen i min næste video. Hej hej! I get this color when I have blended it out, and I really like that to my cheeks, so I think I could do it. So I would be so happy if I could use half of this up by May 5th.